Tidligere i julemissionen. Jeg tror, vi skal prøve at kontakte den gamle nisse. Det kan kun være juledæmonen, der har taget julemandens kraft. Kan jeg få lidt hjælp her? Hvad skal jeg hjælpe med? Vi har mistet lysets sten. Håbets sten kan I finde af en renhjertet pige. Håbet er tættere, end I selv ved. Tag afsted igen og send håbets lys op igen. Skal vi lave det der håbets lys der igen? Ja. Hvordan gjorde du lige det der? Jeg hedder Josefine. Så har vi håbets sten. Ja. Finder nisseren ud af, hvordan de kommer til dæmonens rige. Find ud af det i dag. Så er vi hjemme. Ja. Ej, jeg glemte at få jakkerne af os. Hvis jeg fjerner din først. Så. Får du lige min af mig? Jeps. Det var rart. Så fik du også din af. Ja. Ej, undskyld, jeg glemte dem. Jeg blev lidt stresset over. Lige pludselig så dukkede dæmonen bare op. Ja. Så jeg blev nødt til bare at få os væk. Så glemte jeg også. Det var helt jakker. Stresset. Ja, det kan jo ikke være. Men du har sten. Vi har fået håbet sten. Ja, det er det vigtigste. Jeps. Så kan det være, vi kan redde julen. Ja, så mangler vi bare at finde dæmonriget. Det gør vi, men jeg ved ikke, hvor vi kan komme til at finde det hen. Måske skal vi prøve at kontakte den gamle nisse igen. Ja. Det kan være, han ved, hvor dæmonriget er. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, vi skal gøre det. Ja. Skal vi tage hen til den gamle nisse, se om han kan hjælpe os? Det synes jeg, det bliver vi jo nødt til. Ja. Når ikke selv ved, hvor det er, så må vi jo gøre det. Men før vi tager hen til den gamle nisse, så skal vi ikke lige prøve at se. Det er, altså, der er ikke engang lys i eller noget. Nej. Vi er sikre på, at det er håbet sten? Ja, det bliver håb. Vi skal redde jul. Ja, det bliver nødt til at være håbet sten. Nu lyser den! Ja! Den er flot. Der var lys i, og så går det ud igen. Nå, man skal bare ryste den, så kommer lys i. Åh, så det er det jo håbet sten, vi har fundet. Det er den rigtige. Så er det den rigtige. Nå, skulle vi tage hen til den gamle næs? Ja, det er det, vi gør. Du knipser. Det kan du ikke. Du har håbet sten. Jeg knipser. Ja. Skal vi... Vi skal passe på stenen. Og den gang koncentrerer mig, som får jakkerne på samme... Nå nej, de hjælper ikke. Vi skal være indenfor. Jeg tror, han er hjemme. Ja. Lad os prøve. Ja. Så er vi kommet til den gamle næs. Ja. Hej, gamle far. Hej, gamle næs. Hej med jer. Kan du hjælpe os? Med hvad? Vi har brug for hjælp til at vide, hvor dæmonriget er. Har I fundet håbets sten? Det har vi. Hvor er den? Og må jeg se den? Vi har den lige her. Ja, du må gerne se den. Kan jeg ikke få lov til at holde den og se den? Okay, men bare tage den frem, så kan du få lov til at se. Vi har håbet sten her. Nu har han set den her, ikke? Ja. Skal vi lade ham holde den? Ja. Dæmonens rige kan faktisk komme til i morgen. Kan vi så godt få stenen tilbage, sådan at vi tager hjem, og så kommer vi tilbage i morgen, så kan du vise os, hvor hende det er. I kan bare lade håbet sten blive her. Nej, vi vil hellere have den med, så vi har den. Okay. Så lad gå. Skal vi så til hjem? Det kan vi godt. Når ikke vi kan mere i dag, så må vi jo gøre det i morgen. Ja. Det er det, vi gør. Yes. Så lad os komme afsted. Ja. Vi ses, gamle næs. Vi ses, gamle far. Er det bare mig, eller er der noget lumsk med den gamle nisse? Det tror jeg. Men ved I hvad I kan? I kan måske finde ud af det i næste afsnit. Igen i morgen.